Lige. Lige. Nej. Lige. Sæt. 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 Det var godt, skat. Hvordan er jeg? Lige. Hvordan er jeg, skat? Jeg har lige mødt Ronja. Og der kører en bil dernede, og det er bare, jeg vil bare ikke sige, et af hendes store issue, det er hendes kæmpe, mega, grande, gigante issues. Hun jagter biler, og hun løber hen foran dem, altså også når de er på 400 meters afstand, som heroppe. Hun kigger her nu, op efter den her bil, der er heroppe, der kører heroppe, det kan hun udmærket se. Det var helt tilfældigt, jeg anede ikke, at den der bil, den kom rundt hjørnet. Men prøv at høre, vi har lige fået hende. Det er vores første session sammen med hende rent faktisk, og da hun kom i går, da mor og far kom med hende, nu er der en lastbil deroppe, kan I se, en meget stor bil, ikke? Ej, nu er den lige kørt forbi træerne, så den kommer hen bag ved folden deroppe, så kommer den deroppe, så kan I se, der er en af lastbilen, den kommer, og så kan I prøve at se, hvordan hun har det. Vi må ikke køre så stærkt, så... Nå. Men hun sidder jo her, og det er jo fint. Det var... Det, der er det fede ved det her, det er, at da hun kom i går, der stod vi jo lige præcis her, sammen med mor og far. Og hun stod bare herude, og hun var ikke til at få fat i, altså inde i hovedet. Hun var bare gået fuldstændig i mode. Og nu står hun og scanner. Altså, hun var gået i mode, så var hun var helt væk. Altså, du kunne ikke tage hende med en godbid. Du kunne ikke få fat i hende inde i hovedet overhovedet. Sådan. Og det, jeg egentlig har gjort nu, det er, at jeg har trænet hende inden her til formiddag. Der har vi gået og trænet nogle forskellige ting. Blandt andet de 6 øvelser, hvor at nej er en af dem, og ignoreren. Nu kan I se, der kommer en bil mere op der. Og hun må gerne scanne den og se, hvad det er, hun ikke skal tage. Der kan I se, den kører op den hvide varebil. Ikke? Og den ser hun også, og så kommer der en til. Det ser hun også. Og i går, da vi fik hende, gik hun fuldstændig i balstyrisk. Hvis hun kigger på mig, som er løsningen, så får hun en god bid. Men bare det, at hun kan sidde der og kigge på de hunde, jeg ved godt, eller hunde, biler, de er 400 meter væk, men det er, hun tænder fuldstændig vanvittigt normalt. Det, jeg tilbyder hende bare en godbid for at egentlig sidde og scanne og kigge, det må hun gerne. Selvom hun ikke vendte hovedet over mod mig, så får hun en bare for at sidde og scanne. Ikke? Det må hun gerne. Og specielt også, altså jeg giver hende både for at sidde og scanne, fordi hun er der, hvor hun er, og kigger hun, som hun gjorde der, så får hun også en. Piv, piv, siger hun. Jeg vil sindssygt gerne løbe derhen, Henrik, og stoppe den bil, fordi jeg er en islandsk forhund, og jeg skal bare hyrde de der. Og det er det, hun gør. Hun er faktisk så kvik, at hun har fundet ud af, at hun det at løbe efter bilen er ikke nok. Hun har simpelthen fundet ud af, at hun skal gå op foran bilen. Værsgo, skat. For at stoppe den. Altså ligesom med forerne. Løb der ikke noget bare at løbe efter forerne. Hvis du skal have dem til at gå en anden retning, så skal du gå op foran. Og det har hun selv fundet en løsning på. Ved vi. Det er jo ikke noget, vi har set. Men det er det, vi har fået at vide. Og alene det, hun sidder her og gør det her nu, hun skal jo være her i 14 dage, det gør jo, at vi skal nok nå det. Vi skal nok nå de ting, som der skal til. Og jeg var super glad for, at den der bil, den lige kom rundt hjørnet, det er ikke noget, vi har planlagt. Det gjorde den bare. Og så startede vi selvfølgelig med at filme. Vi skulle først lige have filmet, du ved, halvanden minut efter, men det er bare starten og sådan noget, det kommer. Så er det bare at tage det, mens det er. Og der så jeg også til at starte med sådan, den var meget tæt på. Den var jo ja, 3 meter herhenne, 4 meter, ikke? Og den læring, der er i det her nu, hvor det er, hun bare sidder og scanner, det er fuldstændig som, når vi er oppe i byen og skal møde mennesker og andre hunde og alt muligt andet. Det er fuldstændig det samme. Vi gør det bare det sted, som hvor hun har lavet udfaldet. Altså, det svarer lidt til at have problematikkerne derhjemme, ikke? Fordi her har hun også prøvet det jo. Det gjorde hun jo i går. Og det ærger mig lidt, fordi Bettina spurgte, skal jeg ikke lige filme det, fordi det der, det er da bare fuldstændig vanvittigt, som hun står. Jeg siger, nej, det gør hun jo igen. Jeg har bare ikke tilbudt hende at gøre det igen. Jeg har tilbudt hende at træne hende først. Og lave de her ting, så det er, at jeg siger, hey, jeg skal nok nappe den der skat, den napper du ikke. Bare bliv hos mig. Og så skal I se, nu prøver jeg egentlig bare at gå lidt rundt med hende her, for at, hvis I bare filmer videre, og jeg bare tuller lidt rundt her, og hun skal gå pænt og gå lidt efter mig og sådan noget, så kan hun jo sagtens se de her biler, hvis de kommer herop, og det gør de. Om hun kan fravælge dem. Det gør ikke noget, hun kigger, det må hun gerne, bare hun ikke reagerer. Det er det, det handler om i første omgang. Så jeg rejser mig og siger, Ronja, kom, skat. Ja, godt. Ja, det var fint, skat. Kom. Så tuller vi lidt rundt her.
Og så er vi der bare. Og det, I skal bemærke og kigge efter, det er, at om hun drejer hovedet meget op imod vejen. Altså deroppe, for hun ved, jeg kan se, der er to biler deroppe nu. Ikke? Og drejer hun hovedet derop, og jeg må ikke hive i hende for at få hende hen til mig. Det er meget, meget vigtigt, at man lige åbner hånden her, når man siger, så kan hun løbe. Ja, ja, men jeg kan hurtigt lukke fingrene igen. Men det får, at der er ingen læring i, at jeg trækker hende hen til mig. Og så når hun ikke, så går jeg bare lige og bevæger mig. Så i stedet for bare at trække hende hen til mig, så er det jo egentlig slå mig på låret, fordi hun kan godt de her 6 øvelser, skal jeg lige sige, uden stimuli. Altså du ved, i haven, hvor der overhovedet ingen stimuli er, der kan hun det godt. Nu er der mange biler deroppe. Og derfor sidder hun jo og kigger. Ja, nu er de væk igen, ikke? Men derfor sidder hun jo og kigger. Og hun kigger tilbage til mig igen. Så hun kan godt de 6 ting. Så den roske mor og far her, de har jo set mange videoer. Og det er jo rigtig godt, at de har også trænet det. Men de har bare ikke kunne knække nøden med den her, hvordan, med bilerne. Og så kan man sige, at det her det er jo også langt væk. Prøv at høre, vi skal nok komme ind i byen med hende, hvor vi er rigtig tæt på biler. Og vi skal nok lave flere videoer af, så I ser, hvor langt vi kommer med hende. Så det var bare lige en morgen, morgengibbernapper, kan man kalde det. Så går vi ind, og så træner vi videre omkring nogle andre ting, for vi skal stoppe. Mens lejen den er god. Og det er den nu, og hun har succes, jeg har succes, vi har succes sammen. Og så igen, så siger jeg til hende, jeg går væk fra det der. Altså, jeg træder mit ben væk fra hende og det andet, og siger, kom skat. Sådan. Så vi ses derude. Kom tøs. Ja, det var godt skat.